fortsætter med mit cherry tree. Continuing the cherry tree thing. Det har heller ikke levet ud på det. Jeg gik godt, det var skide spændende. Prøv at se, så kan man gøre sådan her. Og så giver jeg dem, så giver det en gang lak. Eller i virkeligheden, så skulle jeg give det raisin. Ikke, så vil det komme med.